Hvad fanden er det derovre for noget? Nå, det er sådan en dims der, okay. Jeg skulle gerne optage. Nu er jeg lidt i tvivl. Dammit. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg har fået stoppet alle de lommerne, og jeg er på vej ud af døren. Og klokken den er... Hvad er klokken? Den er 6:35. Jeg faldt lige øje på hundens legetøj. Lå der på gulvet og skulle til at sparke ting. Vil det sige, at hun har tømt den her nede? Er der ikke mere af den? Der var lige lidt der. Det var fordi, at hun var hen og snuste den her til morgen. Indikerer nærmest, at man er sulten, ikke? Jeg tænkte, det kan ikke passe. Hun har mad ude i skålen ude. Jeg efterlader hende aldrig i huset uden mad. Det der, det var der tilbage efter at have været over i den klud der. Jeg plejer at efterlade noget mad, og så tænker jeg, så giver han lige noget fiskeolie her til morgen på hendes morgenmad. Eller på hendes mad. Og hun så rører ikke det her ude i den skål her, med mindre, og det er sådan yderst nødvendigt. Her gider hun simpelthen ikke at spise af den skål der. Kan du have en god dag, Kissebi? Ja, det smager godt. Jeg kan godt se det på dig. Det er godt. Guff. Godt, ven. Vi ses senere, ikke også? Yes, vi gør så. Din lille fiskelopper. Hun skulle være lesbisk. Hvis du forstår sådan, lille en. Hun får noget at spise. Jeg tager på arbejde. Hvordan er det? Den første del af dagen er ikke fuld af arbejde, og så den næste del af dagen er fuld af arbejde. Det siger så op til klokken 12. Nej, vent nu lille. Jeg er pensionist i dag også. Ja, det er rigtigt. Og så har jeg lige, hvis jeg er heldig, så har jeg lige op til klokken 12. Så har jeg til klokken 12 herhjemme. Om fredagen, og sådan noget. Yes. Vi ses senere. Nu vil jeg tage to jakker med. Jeg skal bare bruge en. En, det er rigeligt. Håber det i hvert fald. Så har jeg sprugt nogle kold siden sidste ude. Velkommen til Busseluse. Jeg vil bare lige sige en ting. Også. Det er ikke to ting. Også. Det er ikke seks ting. Det er ikke 47 ting. Det er mange ting. Det er bare... Jeg ved godt, det lyder lidt underligt, man måske ikke kan huske sin fredag. Men det er jo trods alt 14 dage siden, jeg sidst har kørt en. Det ved jeg ikke. Jeg ved ingenting, men jeg har bare... Jeg synes bare, det er helt vildt hyggeligt at være her. Vi er lige nødt til at se ud af vinduerne. Yes. Jeg vil bare sige, at jeg kan ikke høre en dyt på grund af vinden. Det er rigtigt. Ja. Så er vi på farten igen. Jeg er på vej ud efter mine skolebørn, og jeg vil bare gerne sige fredag. Den virker måske ikke helt normal. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige omkring den her fredag. Fredag, det er bare træls. Fredag, det er bare træls, det lugter af tis. Det er bare træls, det lugter af tis. Peter, han så ingenting. Hvorfor så du ingenting, Peter? Hvad er det, du for en grim mand? Øj. Det var Peter, var det ikke Peter? Eller var det ham med rødhåret? Rødhåret. Rødskægget. Rødhåret. Ja. Hvor mange rødhåret er vi lige i firmaet nu? Det går nu. Vi er på vej igen. Skolebørnene er samlet op, skolebørnene er afleveret, og jeg er nu på vej ud efter pensionister. Pointen er bare, at jeg har trykket på turen, og den kom ud med det samme, så der er noget der. Der er vel ikke så langt. Altså, den er nok været 7:54, dengang jeg har trykket den igennem. Og jeg skal være ude ved den første pensionist. 8:15. Nå ja, apropos det her over, ikke også, så fik jeg lige, fordi jeg bare så søg. Jeg er lidt heldig. Ja, godt nok. Jamen sådan er det bare. Når man er en god chauffør, så får man noget. Det kan jeg godt sige, ja. Hvis man er en dårlig chauffør, så får man ikke noget. Og det er ikke noget, jeg selv har købt det der. Det vil jeg bare lige gerne sige, for så er det nok været Pepsi Max, tænker jeg. Men det er en sød tanke, og det drejer sig om. Men der er lige en der skal hilses på. Vupti, hej på dig. Han så ingenting. Han havde travlt med at holde sin undermund eller sit skæg. Ja, men det kan jeg godt forstå. Når man ikke har en gearkasse at rykke rundt i, så bliver den her arm bare overflødig, så kan han lige så godt lige holde en skæg. Jeg streamede i går. Det synes jeg var hyggeligt. Og det var længe siden, jeg havde spillet det spil. Og det fede af det hele, det var, at ham, der hedder Jesper, som sad derinde i chatten i går, blev rykket ind af Jimmy, fordi Jimmy, han... Det er alvorligt spurgt Jimmy om. Det kan Jesper nok svare på. Fordelen, Jimmy. Hvordan skal jeg... Hvad? Og Jesper, han er her ikke, så hvordan skal jeg... Fordelen. Ingen problem, den klarer jeg. Så hentede han lige Jesper. Så svarede Jesper. Så sad Jesper åbenbart med på en lytter og svarede på de forskellige spørgsmål, jeg havde. Og lige pludselig så kom der et vigtigt spørgsmål, jo. Gud ja, hvordan gemmer jeg? Åh, det fik vi også lige klaret og løst. Det havde han også svaret på. I ved nok, der er nogen, der har et hobby, ikke også? Der tror jeg, Jesper, han har hobbyen, der hedder at finde ud af alt omkring det spil, jeg spillede i går. Der er ikke det, han ikke kan svare på, hvad jeg har fået ud. Hvis du har et spørgsmål, spørger Jesper. Nå, så gør vi det. Så er det, vi gør. Men jeg vil gerne lige hjem og kigge på streamen, og så se, hvordan den har det efter...
Jeg skruede lidt ekstra op for volumen i går. Jeg gav den også lige en tand ekstra på musikken, og jeg ved ikke, hvor min egen stemme den er i forhold til, fordi det er meget forskelligt fra seer til seer. Og jeg forsøger, at, uden at have kigget på for mange forskellige YouTuber og videoer derude, hvor lydniveauet er, når de streamer. Fordi jeg har det sådan lidt, jamen, det kommer også an på, hvad du har i centrum, jo. Hvis du har spillet i centrum, så skal lyden jo være der på spillet. Hvis du har dig selv i centrum, skal din stemme jo være tydelig og klar. Det er bare fordi, jeg vil gerne være sikker på, at lyden den ligger ordentligt. Sådan så jeg ikke er for høj, lyden er ikke for høj, og når der kommer folk ind i ind til mig, så som når Jimmy han skal på besøg, at hans lyd så heller ikke er for lav eller for høj, eller fordi det var faktisk lidt lav sidste gang vi spillede, men det var fordi jeg havde et muflefilter på, eller jeg ved ikke hvad det var for noget. Det gjorde et eller andet ved hans stemme, som ikke var super godt. Fik det til at lyde som om han sad og snakkede sådan her inde i sin hånd eller i en meget meget dårlig telefon. Det skal der selvfølgelig ikke være. Det skal der være styr på, det slags. Det skal jeg lige have fundet ud af, hvordan jeg gør det. Fordi jeg synes også, det er træls, at hver eneste gang jeg streamer, så er det forskellige lydniveau. Der vil jeg bare gerne have det hele ind. Hver gang jeg streamer, så er det den samme lyd, den samme kvalitet. Og netop lige præcis kvalitet vil jeg gerne. Det lyder forkert, men i god så gerne være kendt for. Eller det må gerne være noget af det, folk de tænker, når de ser mig. Så må de gerne tænke kvalitet. Jeg ved godt, det her det er ikke kvalitet, men det her det er nemt. Det er et nemt og simpelt setup, der er tæske nemt at arbejde med. Når batterierne ikke driller, og når mediemåttehuset ikke driller, og når ting spiller, så spiller de rigtigt for alvor. Det er ikke større end sådan her, vel? Og jeg har et kamera, det ved I alle sammen, det er det, jeg tager billeder med. Og hvis I ikke ved det, så har jeg nogle videoer, hvor jeg tager nogle billeder. Det der, det kan jeg have i min inderlomme, og så kan jeg have ekstra batterier i min bukselomme. Og så kan jeg have, og det er det. Så er vi kørende, så er vi klar. Lyden sidder herude, som I nok også kan se. Mikrofonen skal tilsluttes kameraet, og du har kamerahuset. Så kan du så få udskiftelige objektiver der til, eller linser, eller hvad du nu vil kalde det. Dem skal du have en task til, og så skal du have batterier og alt muligt andet. Altså, inderlomme, bukselomme, det er alt. Og jo, det er så rigtigt nok. Det ser ikke så sprødt ud, som hvis man bruger et kamera, der giver dig dybde og sådan noget. Og dybde skarphed og dybde forskel og alt muligt. Det gør altså heller ikke noget, når det er det her. Det synes jeg personligt ikke selv, det gør. Det bliver alligevel til en masse ævl. Om stream og video. Men kvaliteten vil jeg gerne have, den ligger på lyd. I hvert fald, det er det, jeg har meget fokus på. Fordi jeg hader selv at sidde og se på en video, der er fuld af dårlig lyd. Jeg hader det. Som pesten. Så har man mig ikke særlig længe. Man fanger mig ikke. Så må indholdet være nok så godt. Det der at have den der irriterende lyd i dit øre. Nej, jeg kan ikke med det. Der er sgu lidt på nippen. Og så synes jeg bare, det er endnu mere frustrerende, at jeg har sat en video på, som var en halv time. Folk har siddet og skulle holde ud, fordi der var et latterligt filter, der var blevet puttet på et forkert sted. Hold kæft, hvor var jeg træt af det. Det fandt jeg jo først ud af 3 dage efter, da jeg sad og så streamene. Altså, jeg ser mine streams igennem fejl. Så nørdet er jeg. Men så finder jeg så også de her fejl. Hurra for det. Så får jeg ændret på det, fordi det kan godt være, at folk de sidder og siger, nej, men lyden er ikke så god. Nå, skal jeg skrue op? Skal jeg skrue ned? Hvad? De ved jo ikke, hvad jeg har gjort. Så er det for mig at regne den ud bagefter. Bøllemismak. Men det fejler ingenting på min computer. Der lyder den okay. Men det er, når den kommer ud til jer, at det lyder dårligt, fordi den ryger igennem det filter. Og det er jo klart. Så har noget bøllemismak. Så det er altså ikke alt, der kan gribes derhjemme i studiet. Så har noget bøllemismak. Den er bøllemis. Og den er pøls. Og den er erhvervstidskolen. Sunshine, sunshine reggae. Good vibes, get a little strunk. The pussy loose man in the pussy loose. Wiggle. Jeg kører over for at tanke nu, og jeg har lige smidt min pensionist af. Okay, ikke smidt, jeg sat med selvfølgelig. Pæn, ordentlig og høfligt. Og så er det hjem, og så er det redigere. Så det næste er højst sandsynligt forhåbentlig pensionisterne, når de skal hjem igen. Og så starter dagen for alvor. Sådan plejer det som regel at være min fredag. Min fredag plejer som regel at være sådan. Og det kan jeg godt lide, den er sådan. Bortset fra, jeg bryder mig ikke lige om der, hvor den er aller værst. Det er der, hvor jeg sådan, synes, jeg bliver presset lidt. Men det er også det eneste, der er piv over på fredag. Yes, lad os komme afsted. Vi er på farten, jeg er på farten. Der er nogen derude at køre i hvert fald. Det er bare fedt, der er bare nogen derude at køre. Seriøst, ja. Den anden skulle være derovre. Fordi vi bare er ude for at hente vores pensionister.
Jeg har været hjemme, jeg har fået redigeret, jeg har fået noget at spise, og jeg har fået luftet hunden, og jeg har fået givet hende noget at spise, og jeg har givet hende schnoller. Hundeschnoller. Og det er sjovt nok, hun kan ikke kapere, at der ikke er mere. Når hun først har fået, så er hun bare sådan hun bliver sådan helt fibrilsk og uhåndterlig og ustyrlig. Og der må være noget mere, der må være noget, han har overset, der må være noget, han har smidt, der må være noget, jeg ikke har set. Jeg sniffer mig ud over det hele rundt. Og så farer hun bare igennem hele huset. Hun er lidt træls på den konto der. Men det er for at få hendes hjerne aktiveret, så hun ligesom finder ro. For hun skal være hjemme i mange timer nu, alene. Jeg kommer først hjem, når jeg satte sidste skolebarn af, og klokken er 12, da jeg kører fra hende. Det vil sige, så minimum 4 timer skal hun være hjemme. Og det er jo lang tid. Det er synd for hende. Men jeg er på vej over efter pensionister, og det er sådan set det, jeg har gang i nu. Og så tænker jeg, at vi ses, når vi har sat pensionisterne A, B, C, D, E, F, G, H, J, K, L, M, N. Og der er nok ingen grund til at fortælle jer noget om tankning i dag, fordi jeg fik det gjort. Der mangler 3 streger, men jeg gør det alligevel. Men der kom en rullende ind, som jeg stod og spillede høj musik, og så tænkte jeg, i stedet for at skrue ned for musikken, så kører jeg bare. Fordi det var over på den bitte orange tankstation. Eller? Ja, det hedder en tankstation. Nej, en tankstation. Nej, det hedder en servicestation i sin tid. Det var en servicestation, jeg sidder og tænker på. Det er fordi, der var der både et værksted, og der var folk ansat til at servicere der og alt sådan noget. Der hedder bare en tank. Stander. Tankstation. Tank. Der er ikke noget service i det overhovedet. Og langt de fleste steder, der har 7-Eleven taget over i forhold til mad og snoller og sodavand og sådan noget. Hvilket et eller andet sted er underligt, at servicestationen eller tankstationen ikke selv fortsætter med det. Hvorfor kan det bedre løbe rundt for 7-Eleven, end det kan for dem? Og det er fordi, I ikke kan få nogle ordentlige aftaler i hus angående... Nej, jeg ved det ikke. Jeg spekulerer bare lige nu. Så siger jeg bare... Det jeg lavede der, det var sådan her. Og det var fordi, der kom en lastbil imod mig med blink og udrykning på. Og han er en flaske... Han er sådan en af dem, der kører med pant. Og da han ligesom ikke holder stille og propper noget ind i køretøjet, så er der ingen grund til, at han kører rundt med den på, jo. Så det, jeg gør, det er det her. Det betyder rotorblink. Nogle gange så betyder det her rotorblink, nogle gange betyder det her rotorblink. Det kommer lidt an på, hvordan du bedst kan se det, når vi kører imod hinanden. Også tit og ofte, så sidder der folk. Vi ser bare ingen ski, man. De ser bare lige frem. Så fik jeg lige noget sideinfo her om vejteknik. Jeg er færdig med min pensionist. Jeg har hentet dem, jeg har samlet dem op. Jeg har også hentet dem og samlet dem op. Er det ikke det samme, Brian? Og det er det faktisk. Jeg har så også kørt dem og afleveret dem. Og nu er jeg på vej videre. Jeg skal over have en fyr over på Hadsundvej 11. Hvad skal det sige? Det er faktisk en fyr, vi har kørt med før. Vi har bare ikke haft ham permanent. Så det er ikke noget, der ligger fast på vores vognløb. Det er noget, vi sådan får, som vinden blæser. Eller sådan et eller andet i den stil, tænker jeg. Men det er okay. Det er okay. Taxa. Den gad ikke hilse. Og en dårlig taxa. Hvad det så end var, så ilde den ikke. Og taxaskiltet sad så langt bagnede. Taget var ved at hælde den af og sådan noget. Se, så har vi en kollega. Der er sådan en stor lastbil. Der er stor lastbil, chauffør, der kommer lige ordentligt sving der. Hvad har du gerne vil sige, Brian? Jamen det, jeg gerne vil sige, det er bare, jeg er på vej over den her, efter den her over ved Astrup skole. Og han skal køre os hjem. Og så vil jeg våge påstå, at det er min lille dreng på jul bagefter. Jeg plejer som regel at have de to. Sådan rimelig nærliggende. Og nu ved jeg jo det så, fordi sidste fredag, der kørte jeg ham jo selv til Aalborg, hvilket jeg aldrig havde prøvet før, og vidste egentlig ikke, hvor han var på ophold henne, og han ikke var hjemme med forældrene. Så det var egentlig også sjovt lige at få det prøvet. Og det fede af det hele, det var, han var ikke sur, han var ikke trist, han var ikke mut, han var ikke humørskiftende i forhold til, at han skal et sted hen, hvor han ikke rigtig gider. Altså, når pædagogerne snakker om det derovre, så gider han ikke op på det opholdssted der. Jeg nævnte heller ikke noget, så han vidste jo ikke rigtig, hvor han skulle hen af. Men da vi var fremme, så smilte han og var glad for at se de mennesker, der var der, og de mennesker tog godt imod ham og sådan noget. Så det var faktisk lidt sjovt et eller andet sted. Men går man og siger det, så bliver han sådan rigtig ked af det op til og når at danse et mega dårligt indtryk af det. Når han så lige pludselig er der i det, så er det det, der sker. For ADHD-folk er det ikke en fed, måde at gøre tingene på, det vil jeg bare lige sige med det samme. ADHD-folk kan godt gå hen overrasker, så tager de generelt bare ikke pænt. Det er svært at være i. Jeg kører over hen ham, og så ses vi højst sandsynligt mellem de to ture. Kan jeg ikke forestille mig ret meget andet. Er nogen grund til at snakke om hende? Jeg så en pige, der mindede mig om min kusine. Blondine, spinkle bygning og selvbruner. Det lignede selvbruner. Hun var alt for brun i huden i forhold til, hvor hvid hun egentlig et eller andet sted. Når man ved, hun er dansker, så hun er alt for brun i huden. Det så helt forkert ud.
Men hun mindte bare om min kusine, og det var det, jeg fik. Det var sådan set derfor, jeg tænkte tanken. Det minder mig så meget om min kusine, det gør det bare. Men det sjove det hele, det var, jeg tror, hun er en af mine pensionisters børnebørn. Fordi der var et eksemplar rimelig meget magen til, dengang der kom for at hente min pensionist. Hvor hun lige nåede at komme forbi og så sige, hej, det er lige nys-nys, eller kram-kram, eller et eller andet, hvad dalen her gang i. Jeg holdt ikke ordentligt øje, fordi jeg skulle også parkere. Og så sprang hun over græsplænen og væk. Og så spurgte jeg, hvad var det? Var det igen i dag? Din sundhedshjælper der ikke noget? Og nej. Det der, det er mit barnebarn. Nå okay, fordi sidste fredag, da jeg kom efter hende, der nåede sundhedsplejersken, eller de der socioassistenter, nemlig ikke hende om morgenen. Og der er, jeg ved ikke, hvordan tiderne de kan blive forvirrende. Men af en eller anden årsag, så tiderne de bliver skubbet eller bliver forvirrende for dem, så de står. Så kommer de lige som jeg kommer. Hvorfor har du da ikke? For en time siden? Og jeg forstår det også godt, for de har masser af andre ting og sager, de skal kigge til, så det er jo ikke. Der er jo ikke kun den pensionist, jeg kører med. Det er udmærket godt klar over. Og man kan også blive forsinket i sit arbejde, det ved jeg også godt. Der kan være udfordringer, man ikke kan forudse. På den måde, bum, så bliver man forsinket. Men hun havde selv klart det, hun skulle klare, så det var så fint. Hun er en dygtig gammel kurren, hende jeg har. Men det er bare lidt pudsigt, at den samme sociohjælper, der var at kramme hende om morgenen, er en, jeg måske ser gå ned ad gaden. Og de har rimelig meget samme brun hud, og rimelig meget samme form for blondt hår og længde. Og så mindte hun mig bare om min kusine. Nå, men det var egentlig det, jeg vil sige. Jeg smutter igen. Jeg ved ikke, om I andre har sådan nogle mennesker, der er sådan, minder jeg om en eller anden menneske. Eller om I ser nogen, hvor I tænker, ej, hvor kunne det bare godt være min et eller andet. Og nu kan man jo ikke bruge X som eksempel, fordi så vil folk sidde og tænke, ej, sådan ser min X altså ikke ud. Nej, okay, det er ikke din X-kæreste, det er bare X-empel. X marks the spot. Damn, den Opel er den parkeret tæt på den, eller har du sagt, Tesla er tæt på Opel. Jeg har lige fået læsset den fyr af, jeg lige har kørt med, og nu er jeg på vej over efter en bitte fyr på hjul. Og den er 13.50. Jeg skulle nok nå det. Men det er bare være rarest at være i god tid. Så jeg er i god tid på den tur for alt efter, hvornår de gider at aflevere. For det kan bare være lidt foran, så er jeg fri for at stresse mig. Det gjorde mig det bare med 3 minutter sidste gang. Det gjorde ufattelig meget. Det var sidste gang, ja. Der havde jeg 3 minutter i overskud. Der havde jeg fået om 3 minutter før tid. Det var fantastisk. 3. minutter. Gør! Jeg vil køre over og hente ham her bitte spektakel med, og så vil jeg tyre ham formentlig. Lad os lige se, han skal over til Fati. Ja, nemlig. Han skal over til Fati og ikke Mutti. Fati. Så ses vi senere. Der kommer vist en kollega der. Kommer en kollega? Nej, det er bare et visbui. Er det bui? Hvad er det for en bui? Ja, den kører i hvert fald stærk bui. Mega hurtig bui. Kom med godt bui. Kom med hurtig bui. Så kommer der sådan en bui. Lad os starte med at sige, at jeg ude på opsamlingsstedet, der var de 10 minutter, 8 minutter foran eller sådan noget andet. Så det var tosset lækkert for mit vedkommende. Jeg kunne jo bare samle ham op, og bup, så var vi ude at køre. Så det var fedt. Så var jeg jo 8 minutter foran, og 8 minutter, det gør altså mig. Den er 40 nu, og jeg skal normalt først køre 45. Bup. Ja, jeg har det faktisk rigtig godt med. Det vil sige, så jeg er igen nu der foran, så jeg kan godt tage det mere stille og roligt. Og vi kørte stille og roligt over for ham her også. Stille og roligt. Ja, det er simpelthen bare så lækkert. Jeg har også tid til at snakke med faren, når man ligesom lander herude og sådan, i stedet for bare af med barn og af med kufferne, så afsted igen, ikke? Altså, overhovedet ikke stresser jeg over det. Stille og roligt. Sådan har jeg det bare bedst. Det kan godt være, men det er ikke fordi, at børnene ude i den anden ikke forstår det. Men det er mit eget system, tror jeg. At tingene ikke er, som de skal være, og det er bare træls. Sådan skal det ikke være. Det skal ikke være ikke værre. Det skal være værre. Med 10 minutter foran derude, en glad dreng, endnu en gang. Det er bare fedt at have. Og så afsted igen. Over efter mine skolebørn, og så er de hjem og holde weekend, når de er læsset af. Så vi er på farten igen, og det er bare fedt, og det er bare godt, og det er bare den måde, og så er det bare fart, og der er det bare, ikke mere end 60, nej. Kun 60 i det her sving her. Ja, det var tæt på 60. 100! Ja, det er 40 km i timen tæt på 60. Altså, det ser det er fed humor, når der er der. Tak skal du have. Jeg vil lige din humor. Jeg er den der smutte. Vi ses senere, når børnene er læsset af.
samle op og læse det af, fordi vi kan ikke bare læse nogen af, der ikke er der. Så skal vi samle op, så læser vi af. Og der var en af hans soveaftale, og en, der skulle over til sin bror. Hvad er det så? 4-5 stykker, jeg har tilbage. Yeah. Jeg har sat mine skoleelever op, og der var kun 3 i dag. Jeg har sat de 3 elever af, og det var bare ved at sige en hjørne ende af ruten. Men jeg kunne vende ruten sådan, fordi jeg kiggede på bussen. Og den er ikke nydelig længere. Den trænger til en tur ned i bilvask. Vi trænger til at lige at smide den i viskevasken. Så det tænker jeg lidt, det kunne jeg godt tage at gøre, når jeg vendte ruten sådan her, fordi så kører jeg nemlig lige ned til Hobro, og så kører jeg lige tilbage igen, og det bliver bare mega godt. Det bliver mega godt. Det er jeg sikker på. For det trænger bussen til. Det er fordi, hvis jeg sætter pigen af, som jeg samler op først, sætter hende af til sidst, så er jeg på den anden side. Altså, så er jeg langt væk fra Hobro. Men når jeg vender den om, og så sætter hende af først, og så sætter ham af efterfølgende, så er jeg tæt på Hobro. Det virker ikke, som om jeg skal ud og køre åndssvagt langt. Og det synes jeg er lidt mere rimeligt ind i mit hoved i hvert fald. Og jeg er færdig 15:40 i dag, så jeg tænker godt, at det gør ikke noget. Det er okay. Men hvorfor hunde kører du så langsomt? Og så gør jeg sådan noget. Jeg hader mennesker. Kør ordentligt. Når du kommer så 70 km i zonen, så skal de bremse igen. Eller så skal de ned på motorvejen. Eller så er de ikke klar over, hvad fanden er de gang i. Der er gul bil. Bøv. Det er den ringeste leg everste, man. Man ser mig så selv. Nu er det gul. Nej, jeg slår fast. Jeg kører ned og vasker den nede i midtbyen downtown. Og så sådan en pæn og ren weekend. Så er jeg færdig med vaskehallen, og så er jeg på vej hjem over for at holde weekend. Jeg har så skolebørn og alt sådan noget af, så der er bare styr på det taste, der nu skal bare igennem Hobro, så må vi se, hvor godt det går. Vi ved ikke, hvor godt det går, og det går sikkert ikke okay, fordi det er Hobro med fodbold på. Og klokken er 16:12. Så er der noget bøllermæs! Ja, bøllermæs. Der var lige en hård opbremsning, fordi der var en, der stod ude i et fodgængerovergangsfelt med sin knallert. Og da han står ude i fodgængerovergangsfeltet som fodgænger, så har jeg jo fuld ret til at holde tilbage. Så jeg bremsede lige. Og der var så ikke nogen bag ved mig. Men dem, der var godt bag ved mig, de kom tæt på. Om de sad og glod telefon, det ved jeg ikke. Men de kom da i hvert fald lige op og sagde, tusind dig. Så er du bare mig. Vi kører hjem af. God weekend eller sådan noget. Eller håber, I har haft en god weekend. Det var mega for sent-agtigt at sige det, Brian. Ja, det kunne faktisk godt være. Det var sådan lige lidt for sent der. Nå, det går nok. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Bzzz.